den her sang minder mig om Roskilde. Roskilde, det er så fedt. Oh my god, jeg savner Roskilde. Skal vi ikke bare afsted igen i år? Jo, jeg ved bare ikke. Folk de ser altid så smart ud på Roskilde, og jeg har slet ikke råd til at købe ny garderobe i år. Det er også svært, når tøjbranchen bare er så forurenende. Og også oven på Zalando-krisen. Jeg troede, jeg købte tøj, der var bæredygtigt, og så var det bare bæredygtighed. Ej, hvem er det? Hej piger, så er jeg her. Det er bare fashion. Har du nu fået nyt tøj igen? Nyt? Jeg har da ikke købt nyt tøj i årevis. Enten er det upcycle, eller så er det vintage. Hvis man ikke elsker planeten, så elsker man heller ikke sig selv. Jeg kan også lære hjerte. For det er fashion.